blevet en hobby, som tager noget tid, nærmest mere tid end golf, kan man sige. Det er også rigtig mange rapporterer, at de strikker. Når de strikker, så gør de det både for det æstetiske, men for brugen. Og 50% siger, at det er en måde at holde depression væk, holde dystre tanker væk og komme ind i et flow. Så strik kan rigtig meget. Og så er det jo også praktisk at kunne. Det er noget, man kan tage med sig alle vegne. Derfor er det jo interessant, at strik i virkeligheden egentlig er en lidt moderne ting. Det er ikke en af de sådan virkelig gamle teknologier, som vi har haft i tusindvis af år. Det er, at man kan kalde en innovation, vi har fået historisk. Vi ved ikke rigtig, hvornår strik er opfundet og hvor. Og det ser faktisk ud til, at det er en af de ting, som opstår forskellige steder i verden samtidig. Og det er omkring årtusind. Der findes nogle strikkede små sokker fra Egypten, men de er faktisk ikke rigtig strik. Det er det, man kalder nålebinding i stedet for. Og det kan også godt være, at der er nogen, der har eksperimenteret med forskellige former for strik. Men omkring sådan efter årtusind, i hvert fald, efter vikingetiden, middelalderen, så begynder strik at komme mere og mere og mere. Og på det tidspunkt, der har vi altså lavet og spundet i 30.000 år. Så det er derfor, jeg siger, at det er en rimelig moderne ting. Og det er noget, der er kommet til her de seneste 100 generationer, hvorimod det andet er mange tusind generationer. Det jeg også synes, der er fascinerende ved strik, det er, at når man tænker på teknologi, så tænker man, at det er noget, der starter et eller andet sted, så spreder det sig ud i verden. Sådan er det ikke. Det ser ud til at opstå forskellige steder samtidig. Og det kan vi blandt andet se, fordi der er forskellige måder at strikke på. Og det er meget svært at lære at strikke ud fra en manual. Jeg ved faktisk ikke engang, hvordan det ville se ud, hvis man skulle tegne, hvordan man strikker. Det er også svært at forklare nogen over telefonen, hvordan man strikker. Man er simpelthen nødt til at sidde ved siden af hinanden og strikke. Så hvis man forestiller sig, at man sidder i Centralasien og får noget strikket, så vil man nok ikke, men det vil være svært bare ud fra strikket at gennemskue, hvordan det er lavet. Og det betyder, at det er en teknologi, hvor man er nødt til at være tæt på hinanden, sidde sammen og nærmest røre ved hinandens hænder for at få det overført. Og det synes jeg er fascinerende, at det er den måde, vi kan se det spredt. Så er det sikkert også, at I har lagt mærke til, at i England og USA, der strikker man lidt anderledes. Der er simpelthen nogle andre håndbevægelser. Og hvis man først har fået det ind på en måde, så kan det være ret svært at lære at strikke på en anden måde. I de arabiske lande, der har man en tredje måde, man strikker, hvor man ligesom trækker tråden ud på en tredje måde. Jeg kan ikke engang genvise det for jer, fordi jeg kan bare se det, når vi arbejder med mennesker, der er opvokset i andre. Resultatet er fuldstændig det samme, men bevægelserne er forskellige. Og det er igen et med, at vi har lært det fra meget tidlig tid, og så har vi svært ved at ændre det. Det er sådan, så historikere så er interessant at se, at vi har en kontinental måde at strikke på. Vi strikker nogenlunde en til Danmark og Tyskland og Skandinavien. I England strikker man på den her anden måde. Og det er den måde, man så har eksporteret til Nordamerika, derfor amerikanerne strikker. Så i den arabiske verden, den måde de har strikket, den har de eksporteret særligt til Nordafrika, og fra Nordafrika op i Spanien og Portugal. Og portugiserne og spanjolerne tog det så med til Sydamerika. Så hvis I kommer til Peru og ser folk strikke, meget aktiv strikkekultur i Andien, i Peru og i Bolivia, så vil de strikke på en måde, som er ligesom i Nordafrika og Spanien. Så på den måde, så kan man sådan bare ved hændernes bevægelse må tracke sådan bevægelser og kulturhistorien rundt om på kloden. Så er der tit nogen, der spørger sikkert, det kender I sikkert også, men er der ikke nogen mænd, der strikker? Og det er jo ved at komme, men der er ikke i dag, er det bare blevet meget kønnet kvinde at strikke. Og det er igen en helt ny ting. Sådan har det ikke altid været. Det er heller ikke alle steder på kloden. Man siger, i Peru er der mesterstrikker, og der er mænd, der strikker med meget tynde nåle. Og i 1500-1600-tallet, hvor strik får det her kæmpe boost, især i den vestlige verden, der er det mænd, der strikker lige så meget som kvinder, måske endda mere. Og der begynder at blive lavet professionelle foreninger for strikker, hvor man skal kunne strikke, hvis man skal udlære sig, man skal være svend og mester, og det bliver reguleret at blive strikker, så det bliver et rigtigt erhverv, og derfor så bliver det jo også tit et mandeerhverv, fordi
når erhvervene bliver organiseret, så er det ofte mændene, der sidder på det. Så det er en professionel udvikling, der sker på det. Og det er også i Danmark? Ja, det er også i Danmark. Noget andet, jeg vil sige om strik, som jeg synes, der er fascinerende, det er, at med strik får vi et materiale, som er fleksibelt. Og det vil sige, at man kan komme tæt på kroppen, og vi kan se, at det har en indflydelse på, hvordan moden udvikler sig. Når man før skulle lave strømper eller vanter eller sådan noget, så skulle man væve det, og så ville man sy det til i formen som ens krop. Lidt ligesom man jo for 100.000 år siden har taget skind fra dyr, bearbejdet det, og så skåret det til, så det passede vores krop. Så er man begyndt at væve og skåret, men med strik kan man ligesom i teknikken forme det som vores krop. Og vi kan se den her fokus, der kommer i 1500-1600-tallet på de flotte underben, som mænd har. Og hvordan man ligesom, hvis noget kan smyge sig ind til kroppen, det hænger helt sikkert også sammen med, at man har nogle muligheder med strik for at gøre noget, der er fleksibelt. Og ser mandeben virkelig hot. Det er sådan, at nogle steder, så kan man få strikkede strømper, som fremhæver læggene, og man kan også få sådan nogle små puder, man kan lægge ind i strømperne, så man får særligt lidt. Med strik, så sker der noget med kroppen i 1500-1600-tallet. Jeg retter jo 1500-1600-tallet, fordi her i København har vi faktisk verdens største laboratorium for arkæologisk strik. Da man gravede ud til metroen, så fandt man jo mange tusindvis af stykker sko og strik. Og det er huer, strikkede vanter, strikkede jakker, alt muligt af strik. Det er blevet lavet, noget af det kommer måske fra husholdninger, noget af det kommer fra modebutikker, der er også silkestrikkede strømper, man har fundet. Og det er alt sammen, det ligger ikke engang noget at konservere det hele. Vi har nok det bedste sted i verden, hvis man er interesseret i strik. Det er faktisk i Danmark. Fordi det ligger hernede. Og fordi man lavede man ombyggede noget af Københavns volde, så ved vi, at det er fra 1660 til omkring 1720, lige den der periode, det er der, hvor alle de her strik kommer fra. Noget af det strik, der ligger nede under jorden her, det kommer fra modebutikkerne, og vi ved ikke helt hvorfor. Måske er der en kærre, der er væltet, måske er der sket et eller andet, men det er i hvert fald, lige pludselig ligger der en masse strik nede i de her jordfolder. Nogle gange så kan vi se, at det er strik og huer og vanter og sko og alt muligt, og det er ret brugt, også sammen med andre boligtekstiler, der ligger sammen. Og der mener arkeologerne, at det måske er fordi, at der har været sygdom, og man vidste godt instinktivt på det tidspunkt, at hvis der var et sygdomsbefængt husholdning, så hvor beboerne døde, jamen, så måtte man smide alt væk, og også tekstilerne. Så det er måske derfor, at vi har sådan en helt brugt husholdning, og tøj fra en hel garderobe, der ligger samlet. Men vi ved det ikke. Men jordbundsforholdene her i København gør, at det bliver bevaret, og de gør det ikke ret mange andre steder i verden, så det er ret specielt lige netop strikkehusted. Vi snakker tit om, hvorfor det er, at strik kommer sådan op i 1500-1600-tallet, som det der bare der kom i tidsskrift, der hedder Textile History, kom i sidste måned en artikel, hvor en historiker havde opgjort, at der var over 90.000 professionelle strikkere i byen Norwich. Og i Storbritannien taler man om 10 millioner strikkere på Elisabeth I tid. Så det er bare en kæmpe industri. Og hvorfor er det, den kommer op pludselig på den måde? Og det ved vi ikke, men en af grundene, det er måske klima. Fordi vi ved, at det er den periode, hvor det, man kalder den lille istid, piker. Det bliver koldere og koldere fra omkring sådan 1500-1600. Koldes faktisk omkring den franske revolution. Der er også nogle klimahistorikere, der mener, at det er en af grundene til den franske revolution, fordi der havde været så dårlig høst i flere år i træk på grund af klimaet. Så det er også derfor, at man simpelthen har brug for mere tøj, og der er det, at man kan strikke, og man kan sørge for, at ens egne børn og familie får noget varmt. At man kan gøre det derhjemme, man ikke behøver at købe det ude og have en væv. Det er også en mulig måde, det kan være, det er det, der skyldes. Men i hvert fald så, siden 1500-1600-tallet har vi haft det, og i det 20. århundrede, der bliver strik jo mere noget, som vi forbinder med sport. Hele den her fritidskultur, der kommer op. Man skal have en cardigan på, man skal have V-hals til at strikke, eller til at når man spiller tennis og den slags.
Så der er alt muligt, som at der er mulighed for at udtrykke, at man har tid nok. Og det er jo også egentlig også lidt det, der ligger i at strikke i dag, ikke? Når man strikker, så viser man også, at man har tid til det. Så det var bare en lille introduktion til noget historie, som jeg synes er spændende. I dag er vi jo på noget helt andet, for det er kunst, der er strikket. Og så derfor så vil jeg gerne give ordet videre til dig, og høre lidt om, hvad din indgang til strik er. Men det er jo derfor, det var så interessant, at nu mødtes vi ved torsdags, og det var bare så spændende at tale med dig, fordi at det er lige præcis derfor, da jeg startede med at lave, altså jeg gik jo på St. Martins, hvor det var meget hot med maskinstrik. Og der havde jeg bare sådan, at jeg ville så gerne lave nogle værker, der var tæt på kroppen. Og jeg ville så, og det er faktisk det, som der altid har fascineret mig ved tekstil, det er også det der med, at det er noget, man berører med hænderne, og det er noget, man på en eller anden måde, det er noget, vi alle sammen kan associere til, fordi det ligesom er noget, vi har på, og alle kender til. Og da jeg så startede med at udforske håndstrikken, og nu skal jeg ikke, fordi det er jo ikke længere, det er mange år siden, jeg blev uddannet, men der, hvor jeg er nu, så arbejder jeg rigtig meget med, jeg bruger virkelig meget i mine værker, det her med kontrol og ikke-kontrol. Det er en stor del af mit koncept. Det vil sige, at det at arbejde med tråden for mig, er også blevet rigtig meget det her med, hvornår slipper jeg kontrollen, og hvornår er der kontrol i værkerne. Og på samme måde, som vi også snakkede om, da vi talte sammen, det der med tyngde, der fortalte en historie omkring det der med, det var bare sådan en spændende historie, man kan godt spørge om den. Jeg synes, fordi det er altså også, det som der også fascinerer mig rigtig meget ved at arbejde med materialerne i det hele taget, og med at lave mit eget materiale i strik, det er også det der med, at noget kan trigge, er det hårdt, eller er det blødt, eller, og det der brynjeagtige noget, der kan opstå, som faktisk også skaber sådan en helt anden tilgang til materialet. Og det er jo også fordi, at strik og stof generelt giver sig. Og det er vi talte om, nu har du da de her stående her, altså hvor meget af de har de givet sig under udstillingen. Og det ved vi også på tøjet i vores egen krop, når man har haft en sweater på et par dage, så sidder den anderledes, end når man tager den på nybasket, ikke? Så der er noget med, at det hele tiden arbejder sammen med os. Ja. Nej, jeg henviser til, jeg er fascineret af nogle historier fra Odysseen, hvor Odysseus hele tiden skifter tøj. Og det er hver gang historien får en ny drejning, så skal han have noget, så bliver han nøgen, så mister han alting, så får han noget nyt tøj. Og det er ikke så, det er sådan, som det andre har egentlig ikke rigtig kigget på det, men det sker mange gange. Men en af de gange, der er virkelig farlig for ham, det er, at han har været fanget i 7 år hos den her fantastiske troldkvinde, som har fortryllet ham og givet ham et dejligt liv, men han er så ulykkelig, at han ikke gerne vil. Og så endelig får han lov til at rejse, og hun giver ham, han kan lave en tømmerflåde, og hun giver ham noget tøj, som han kan have på, og som han så også bruger som sejl. Og så sejler han afsted, men så er Poseidon imod ham alligevel, og sætter en storm og en tsunami og en bølge afsted efter ham. Og så ligger han der så skibbruden og klamrer sig, og så bliver han tynget ned af tøjet. Han er faktisk ved at drukne. Det er nok det sted, hvor han er allerstørst livsfare i hele Odysseen. Det er, fordi han ligger nede på bunden. Og det her tøj, han har fået af kvinden, jo i virkeligheden er ved at dræbe ham. Og så gør han sig fri af det, og kommer op. Så kommer der en anden gud ind og giver ham noget andet tøj. Der er en masse reddet af nogen, der kommer. Men det der med, at tøj jo er noget, vi har brug for, men det er også noget, der tynger os ned og kan blive farligt. Og det har jo en særlig strikkevinkel, fordi I kender nok historierne, jeg ved ikke om det er en skrøne, men man siger jo, at de her strikkede sweatre, vi har i det nordatlantiske område, Færøerne og Norge, Island, med de særlige mønstre, at det er fordi, at det skulle være sådan, at hvis man strikkede det til sin mand med et særligt mønster, sådan så man ville kunne genkende, hvis ens mand druknede, så kunne det godt være, at der gik så lang tid, før man fandt kroppen, at man ikke ville kunne genkende den, men sweateren ville man kunne genkende, så man ville være sikker på det.
Jeg ved ikke, men der er jo også, om de vil jo egentlig også tynge ind, det er jo tykke sweater, jeg tror også, de vil tynge ind ret meget ned, hvis man faldt i vandet med sådan en sweater. Og altså jeg fik bare sådan et helt billede af, hvad du fortalte om det, så tænker jeg bare, gud, det er et nyt værk. men altså tænker jeg bare sådan, der er jo ret meget af det her, og det er jo faktisk det, jeg synes, der er interessant, det er at lege med den der elasticitet, som strik kan. Og det er derfor, jeg er faldet for materialet strik og materialet tekstil i det hele taget, fordi at det ligesom kan modelleres, og der kan strik noget helt andet end vævede tekstiler kan. Og det her med, at jeg faktisk arbejder med tekstilet som lidt sådan en form, som også kunne måske være keramik, eller altså den måde, jeg sådan arbejder i materialet med at modellere det, er for mig også sådan en hele tiden sådan en dialog. Hvordan kan jeg ligesom både præsentere tekstilet som det er, men hele tiden prøve at se, om jeg kan få det et nyt sted hen. Og da jeg, bare for at fortælle lidt om den her udstilling, der er her nu er det bare fantastisk, der er så mange mennesker, så det er selvfølgelig svært at se det. Men det var simpelthen, jeg begyndte at gå helt tilbage til at arbejde rigtig meget med akvarel, når jeg sidder og skitser, bare sådan helt i min fritid. Og så fik jeg bare pludselig et billede af, hvordan den her udstilling skulle være, da jeg var inviteret til at skulle lave en soludstilling. Og sjovt nok, så har tekstil jo, og slet ikke de her værker, jeg laver, særlig meget med vand at gøre, fordi det er jo et tørt materiale. Men der var bare det der med at sidde med noget flydende farve, har virkelig ført mig til de materialer, jeg har arbejdet i de her værker. Som jeg faktisk også synes, man kan se ret meget i det her værk, som hedder Surfing in Seagrass. Men i hvert fald inspirationen, den kom meget med det her med, at ikke overhovedet noget politisk eller noget, men mere sådan et billede af både det der med, at netop det her billede, som du også taler om med tekstil og vand, det er sådan lidt en svær kobling og en svitter i vand, men så også det her med, som altid er, eller ofte er mit tema, det er det her med kontrol. Men det her med at miste kontrollen til havet, som vi alle som er ret meget oppe nu, det her med, hvordan vi ligesom prøver at styre havet omkring os. Og alt det her med, at vi ligesom også prøver at se, hvordan vi kan slæbe vores spor, i stedet for at højne og tale sammen. Og det er jo bare, det er ikke fordi det skal være en politisk, men det var mere hvordan sådan, det er jo nok noget, der foregår alle steder i øjeblikket, at man går med, hvad det er, der sker rundt om i verden. Og det her værk, Floating Shirt i Seaweed, var det første værk, jeg sådan tænkte, når jeg sådan forestiller mig, hvordan det er at miste kontrollen, så ser jeg nemlig sådan en, jeg går også selv meget med skjorte. Jeg var faktisk sådan en dag, skal jeg have sådan en helt tillukket skjorte på, eller skal jeg have sådan lidt åben her? Så tænker jeg, det er nok bedre at være sådan lidt åben, når man skal snakke. Men der fik jeg bare sådan et billede af det der med, at der er en, der træder vande i en skjorte og bliver tynget, og kan ligesom ikke finde ud af, hvor jeg er på vej hen. Og for mig, der var det her billede af, koblet sammen med naturen, som jeg er meget fascineret af havet selv, og også bange for det, men jeg synes også, det er lidt interessant, fordi det ligesom har så meget kraft. Og det her med at prøve at spille sammen med noget, der er helt modsætningsfyldt, som er det her strikket materiale, var bare virkelig interessant at prøve at skabe et billede af, hvordan man ligesom kunne skabe noget, der vil op og noget, der vil ned, som lige de her former, som ligesom sluger de her skjorter, der kommer ud af værkerne. Og igen, så arbejder jeg altid med de her dobbeltsøgninger, sådan, så jeg prøver at finde referencer i materialerne, så de her
som jo er, tanget, det sorte tang, symboliserer tanget af papirsgarn, som jeg tænkte var meget interessant. Og det her med også at arbejde med, at konstruktionen, eller at tekstilet bliver en stor del af konstruktionen, og er med til faktisk også at finde vejen i, hvordan materialet skal stå. Og her hvor jeg også har fundet, jeg bruger ofte materialer, der ikke er noget, man køber i en garnbutik. Jeg har for eksempel brugt murtråd, som skulle symbolisere det her med, at det kunne være havet og rødder, men det kan faktisk også være de her reb, der ligger nede på havnen, som I har set. Så hele tiden det her med at have dobbelttydninger i måden, jeg arbejder med tekstilet på, er enormt vigtigt. Og også det her med at have en slags vals. Hvornår skal det være kontrolleret her, og hvornår skal der ligesom slippes for at nå til udtrykket, sådan så man også, jeg synes jo det er interessant, når man kan få en fornemmelse. Altså det der med hele tiden at få en fornemmelse af, hvordan værkerne egentlig også er lavet, det kan jeg enormt godt lide selv. Og arbejde med koncepter, som også åbner op, men stadigvæk ikke lukker sig. Kunne du prøve at fortælle lidt mere om, jeg tror du cirkler omkring det igen, men det kommer jo fra den her konstruktionstradition, som beklædningsdesigner. Og hvad er det igen, du ser det flere gange, hvad er det strik kan, som vævet stof ikke kan, og hvad er det, prøv at forklare os lidt, også i forhold til den proces, det er at lave det. Altså det kan, for det første, så er det jo, som du også taler om det her med, at det er noget, man sidder med i hænderne. Så man kan faktisk, for mig, og nu er jeg ikke, altså det er mange år siden, jeg har vævet, men i forhold til, hvad jeg tænker, vi kan i forhold til væv, det er jo, at jeg kan modellere det i mine hænder, mens jeg sidder med det. Og det for mig skaber det, jeg ved ikke, også det her med, at det netop har den her historie, som du fortæller om, det her med nærværet. Det tilfører mine værker noget, som jeg ikke kunne bruge et andet materiale til at tilføre. Og det er netop det her nærvær, altså ligesom med værket her, med hånden også, som jeg arbejder meget. Altså det her med også at have de her små elementer i mine værker, som også på en eller anden måde kunne være en strikket handske for eksempel. Eller er det en hånd? Det bliver spillet mellem, hvad der egentlig er væv, vores væv, eller tissue, og hvad der er strikket i. Ja, og så også når du fortæller om det her med de her silkestrømper. Det synes jeg jo er så spændende, det her med, at det er sådan en slags ekstra hud. Og jeg tror ikke, at jeg tænkte, at altså jeg tror ikke, jeg tænkte, da jeg startede med at håndstrikke for 25 år siden, at det var noget, jeg ville blive grebet så meget af. Men jeg tror, det er fordi, det er simpelthen det her med at sidde med tråden i hånden. Ja. Og måske også det her begreb med kontrol i hånden. Der er jo, man kan sige her, vi er interesseret i strik, det er jo temaet her, men der er jo også i de værker, vi kan se her, det tema med, som du siger, hav og vind. Ja. Hvad betyder naturen for dig? Det betyder utrolig meget. Det betyder virkelig meget som inspiration. Men det er også, altså hvad kan man sige, det er jo også meget, for mig er det også meget hele tiden det der med at finde frem til en kontrast. Jeg kan godt lide det der plads med at arbejde, så lige med de her værker, der startede jeg jo faktisk med at lave den her udstilling på Fanø. Jeg var faktisk der, jeg blev grebet af. Altså jeg ved ikke, om nogen af jer kender den udstilling, jeg lavede på Fanø, som hedder Silhouetter af vind, kvinde i vind. Som netop, hvor jeg blev inviteret til at blive inspireret af Fanø, hvor det ligesom er nogle kvinder, der står i vinden i sandet. Og der tror jeg ligesom det startede, ellers så har jeg ikke før, så det er helt, hvad har vi det? Der, ja.
Så det var det her værk, jeg lavede til at starte med, som måske startede hele det her, den her måde at tænke på, og faktisk også, som jeg snakkede med dig om, Gitte, det der med, at jeg var begyndt at lave skitser i akvarel, hvilket er sådan helt sådan, selvom man ikke tænker, har det noget med hinanden at gøre, men det er også meget sådan for nyligt for mig, det her med at arbejde med farvegradueringer i mine værker, faktisk. Det er jo noget, jeg sådan er begyndt på de sidste par år. Men når du spørger om, hvad naturen betyder for mig, altså, der er ikke nogen tvivl om, at det, der sker i en sådan private liv, har en stor betydning. Og vi fik et lille hus, mig og min kæreste, og der er ikke nogen tvivl om, at han er begyndt at male frokost i det grønne, og jeg. Altså det har da en stor betydning. Men jeg tænker også, for mig er det også den der søgen i mine værker for at finde en kontrast. Fordi der netop også, som vi snakker om, det der med, at de kan have meget vind, men de står også meget fast. Og det er jo det, jeg mener, som strik kan. Ja. Altså der er det der tyngde, som jeg finder meget interessant, og som jeg forestiller mig ville blive stående. Jeg drillede dig lidt med at sige, at det var dit værk på Fanø er en kontrast til de her meget stive, hvide, siddende mænd, der sidder over i Vestbjerg og kigger ud over havet, og så over på Fanø, der danser de der kvinder i vinden, der er strikket. Det er rigtig sjovt ting derhenover. Ja, jeg vil gerne tale med dig også om, at du taler om, at strik har et fingeraftryk af den, der strikker. Ja. Der er noget personligt i den. Ja. Kan du fortælle lidt om, først og fremmest dine værker, og måske også lidt bredere om andre værker, du har lavet, hvor der er et fingeraftryk? Jamen, jeg tænker jo meget det her med, at jeg går meget op i, at det ikke er perfekt strikket. På den måde, at det ligesom helst gerne må, altså det skal se ud til, at det er håndstrikket, men jeg prøver at spørge om spørgsmål, hvad vi mener. Helt vildt med. Jamen, jeg tænker lidt på, at man, kan man se, hvem der har strikket? Kan man se, det er dig? Kan man se, hvilket humør du var i? Helt sikkert. Det tror jeg, at de strikkerne kender godt, ja. Altså hvor stramt der. Og det er jo også det, der er, og det er jo også det, der er interessant ved strik, det er jo netop igen det her med kontrol og ikke kontrol, at man faktisk kan se, hvis man har lavet et værk, som, altså for eksempel kan man tydeligt se det på de her, eller jeg kan, men jeg kan tydeligt se, hvornår jeg har løsnet op, og hvornår jeg sådan har siddet og stresset med at strikke, og det synes jeg også er en meget, meget interessant faktor. Og det er det håndstrik også kan, fordi der er ligesom ikke et hvordan skal jeg sige det, det er ligesom igennem dine hænder. Der er ikke et eller andet grit, eller en maskine, hvor det handler om dig og maskinen, det handler om dig som maskine. Ja. Jeg har sammen med Susanne Lervad, som sidder dernede, har vi på Center for Tekstilforskning lavet nogle projekter, hvor vi arbejdede med flygtningekvinder, fordi vi ser, at håndarbejde er jo også noget, hvor man kan være sammen og kan bruge det til at lære hinanden at kende og få nogle nye venskaber. Og der står et særligt minde for mig, og det er Susanne, der sidder sammen med to kvinder fra Eritrea, der er vokset op, der har boet 7 år i en flygtningelejr i Sudan. De har ikke haft noget hjem, og de er faktisk heller ikke hverken læse eller skrive særlig godt. Og kommet til Danmark som de meget få kvoteflygtninge, vi har. Det er et ekstremt stressende liv. Og den ro, der kom over onsdag eftermiddag, hvor det ikke var på andet på programmet, end at sidde og strikke sammen. Og det var interessant, fordi de kom ud af en tradition, hvor man faktisk ikke strikker ret meget. Men de kunne en masse ord for tekstil, som vi ikke kendte, på alle mulige, både dialekter og sprog, som vi ikke kendte. De fleste ordbøger, der handler om tekstil og strik, de er lavet af missionærer, som ikke vidste meget om strik og tekstil. Så det er meget forkert, det der står i ordbøgerne. Så vi kunne jo spørge dem om, hvad hedder det her egentlig? Hvad hedder det her? Og så kunne de spørge deres bedstemødre og sådan noget. Så de blev vores eksperter til at lave sprogvidenskabelige undersøgelser af strik og af vævning og alt muligt.
Men Susanne, hun kiggede og sagde så, hvad skal vi så give jer? Og de sagde, at de ville gerne lære at strikke. Og den ro, der kom i lokalet, når man bare kunne få lov til at sidde og strikke, og ikke skulle mødes med øjnene af nogen, der måske kunne hele tiden give en god råd, eller sige, hvad man skulle, eller kræve noget af en, men få lov at sidde i sit eget rum. Det var meget, meget, meget tydeligt. Så det var jo ikke, vi har jo ikke nogen stor erfaring, men du har meget erfaring med at integrere mange forskellige mennesker, og så se, hvilken effekt det gør på dem, og bidrage. Kunne du ikke fordele? Jo, fordi jeg tror igen, hvis jeg skal helt tilbage fra da jeg startede med at studere, at det der med håndaftryk, det der med håndaftrykket og snoren i hånden, og så hele det her med, hvordan jeg tænker, da jeg ligesom blev inspireret af at håndstrikke, har jeg også altid set på min mor, der blev meget rolig, når hun sad og arbejdede med håndstrik. Og så var det, at jeg blev inviteret af Trapholm til at lave en udstilling, hvor jeg inddragede en masse, denne her Maskernes Monument, store værker, til at flette hele trekantsområdet sammen, som faktisk er 6 byer. Og der var det bare, det var sådan nemt for mig, fordi at det var en uddybelse af, hvad jeg synes strik kan på alle planer. Det er selvfølgelig vigtigt, at jeg brugte et halvt år på at forberede og sætter alle rammerne, inden jeg inddrager alle de her deltagere til at håndstrikke dele til værket. Men det, som jeg synes håndstrikken kan, det er, at den kan på flere planer. Man kan mødes, og man åbner op. Det er ligesom vi snakkede om med håndarbejde, at man ligesom får et par strikkepinde i hånden, og så løsner man faktisk op for samtaler. Så de her lag, som for mig også er interessante, som egentlig er nogle lag, som ligesom ligger under i tråden, men som er sket i processen, var bare for mig så oplagt at lave det her værk, eller store værk var det faktisk. Som I kan se der, Gitte står med dig på. Og det, der også var enormt vigtigt for mig, det er, hvad får værkerne ud af, at der er alle de her deltagere med, men hvad får man også med som deltager? Fordi det er ikke bare noget med, at man skal være igen en maskine, der sidder og strikker, men hvad kan de få ud af det? Og der er det jo vigtigt med de her samtaler, der kan blive skabt, når man sidder og strikker, og det er jo vildt, hvordan man ligesom kan få løsnet op og få snakket om nogle større ting. Men udover det, så er der også det, at jeg er ikke den store mønsterstrikker. Så det var også meget det der med, at de kunne komme ind og vise deres yndlingsmønster og strikke deres udtryk og ligesom tilføje det til værkerne. Det vil sige, at de blev også brugt, deres kvalitet og det de kom med, blev jo også værdsat i værkerne. Hvordan har du det, hvor du talte før om, at strik handler om kontrol og ikke kontrol? Ja. Hvordan er det som kunstner at afgive en den jeg synes jo netop lige præcis det har været interessant, men det kræver nemlig, som vi snakkede om med den her slags værker, at man har forberedt sig. Inden man både har respekt for deltagerne, men faktisk utrolig meget, altså også respekt for kunsten. Fordi man kan jo godt, altså det handler om at skabe en ramme, hvor man kan slippe kontrollen inden for den ramme, der er skabt. Og det er jo også vigtigt for dem, der er med, og det er jo det, der er med strik, det er, at man kan sidde ved siden af hinanden, men man kan også tage det med. Plus at det også er altså man kan sige, det er universalt på den måde, at du kan gøre det, om du er rig eller fattig. Altså derfor har det også altid været vigtigt for mig, når det er sådan, at jeg har udført den her slags sociale kunstprojekter, som jeg kalder dem, at det ligesom er, at garnet er meget billigt, eller at jeg donerer det og får det doneret, så alle er på lige fod. Må jeg prøve at spørge? Ja. Isabel, du snakker jo også om det der med, at du ikke er mønsterstrikker. Ja. Og så tænker jeg, i forhold til det her, den her relation med naturen, det må vel også være det, der ligesom er med til at være
en frihed i forhold til det organiske, altså at Ja. ting får lov ligesom også at Ja, stikke lidt af. ja, Og Marie-Louise, du nævnte også, da vi snakkede sammen, det her med, at strik er elastisk, og i modsætning til det vævede stof. Ja. Ikke? ja. Så det må vel også være noget med, at den der frihed, eller den også tilgængelighed for, at der opstår noget andet undervejs. Helt sikkert. Altså når vi taler om de sociale, eller bare strik som I det hele helhed, taget. jamen, det er jo det, der er så spændende, og det er jo også det for mig som kunstner, jeg synes, der skaber en åbenhed, når jeg udfører mine værker. At det ligesom har det her forskellige funktioner, at man kan arbejde, altså nu kan man ikke rigtig se den, men den der liquid roots, der står dernede, har jeg særligt arbejdet med de kvaliteter, strikken kan, og det er sådan set det, jeg synes, der er enormt interessant, det der med, hvordan man kan præsentere strikken. Altså, hvordan kan man bruge elasticiteten, og hvordan kan man bruge tyngden. Var det... Er den sådan planlagt på forhånd her, for eksempel, der skal være før billede med